Hej med jer. Det her det er den anden af to videoer, jeg lavede til jer, der handler om baggrund for 1. verdenskrig. Og i den første video, der havde jeg meget fokus på, hvad det var for nogle generelle årsager, der var til, at den her krig brød ud. Vi talte om, hvilke spændinger der var på kontinentet, både internt i landene og imellem landene. Den her video, den vil i højere grad have fokus på, hvad det er for nogle konkrete begivenheder, der leder op til, at den her krig den bryder ud. Vi skal især snakke om, hvad der sker i sommeren 1914. Men inden vi går i gang med det, så skal vi lige prøve at se på det alliancesystem, som Europa er inddelt i. Og det ser ud på den måde, at vi har to helt klare alliancer, og det her system det har taget mange år at få styr på. Det har taget mange mindre militære aktioner, kongresser og hemmelige, såvel som officielle aftaler. Og hvis man kan huske, at jeg sidst fortalte jer om den tyske rigskansler Otto von Bismarck, så har han haft kæmpe indflydelse på, at det her system det ser ud, som det nogle gange gør. Men han er blevet afsat i mellemtiden. Wilhelm den anden, kejseren, han kommer ind og vil gerne køre en ny kurs for Tyskland, og der er det altså ham, der bestemmer, hvordan tingene de foregår. Så Bismarck han er ikke længere til stede i det her system. Alliancerne de er lavet med et defensivt udgangspunkt. Det fungerer på den måde, at hvis nu alle landene har alliancepartnere, så er der ikke nogen, der tør angribe de andre, fordi man ved, at alle landene har rygdækning. Og det er jo egentlig meget smart, så er der jo ikke nogen, der tør at gå til angreb mod andre. Men problemet det er, at det har også trukket grænserne meget, meget skarpt op. Der er ikke nogen i Europa på det her tidspunkt, der er i tvivl om, hvem der holder med hvem. Og samtidig med det, så har vi jo den voldsomme militarisme, som jeg fortalte jer om sidste gang. Det har medført, at man ser et voldsomt våbenkapløb i Europa. For det er jo på den måde, at hvis man nu for eksempel står i en alliance og ser, at de lande, som man ikke selv er alliance med, de opruster, jamen så vil man naturligvis gøre det samme. For man ved, at hvis det på et tidspunkt kommer til krig, så er det altså dem derovre, vi skal slås mod, og så handler det om, at vi har de samme våben, som de har. Så derfor så har vi altså en betændt situation i Europa forud for krigen, hvor der virkelig bliver oprustet. Men som sagt, to alliancer. Den ene er den, vi kalder triple-ententerne. Den består af Storbritannien, Frankrig og Rusland. Og i den forbindelse så husker vi lige, at Rusland er meget, meget tæt knyttet til Serbien. Så det er den ene alliance. Den anden alliance, den har vi her centralt i Europa. Den består af Tyskland, Østrig-Ungarn og Italien. Den kalder vi for triple-alliancen. Så det er altså de to alliancer, som Europa er opdelt i forud for 1. verdenskrig. Hvis vi ser på situationen forud for krigen, så er det ententerne, der står stærkest. Det er dem, der har førertrøjen på. Østrig-Ungarn, som er i triple-alliancen, de har lige været i krig på Balkan, som jeg fortalte om sidste gang, og de kommer svækket ud af de her krige. De mister landområder, og samtidig med det, så deres ærkefjende Serbien, de kommer styrket ud af de her krige og vinder derimod landområder. Udover det, så har Østrig-Ungarn ikke ret mange soldater. De har kun ca. 500.000 tropper, hvilket ikke er ret meget mere, end Serbien har. Så den forfatning, Østrig-Ungarn er i, passer altså ikke til deres selvforståelse af, hvad det her store, stærke kejserrige. Udover det, så har triple-alliancen den udfordring, at Italien de har lavet små aftaler og afståelser til både Frankrig og Rusland i årene op til krigen. Og man kan undre sig over, hvorfor de overhovedet stadigvæk er en del af den her alliance. Derudover så har Italien heller ikke en særlig stor her. Faktisk så er situationen den, at Rusland alene har flere soldater, end hele triple-alliancen har til sammen. Så det er altså ententerne, der har en klar overhånd, hvad de her antal af soldater det angår. Udover det, så har ententerne også nogle stærkere aftaler, end man har hos triple-alliancen. Allerede i 1880'erne begynder man i triple-alliancen at lave nogle aftaler for, hvad der skal ske, hvis man ender i krig, især mod Frankrig, men de her aftaler er ikke helt lige så bindende og ikke helt lige så stærke, som dem, man har hos triple-ententerne. I 1894, der indgår Rusland og Frankrig en meget, meget stærk aftale, som går ud på, at hvis et af de her lande, der er en del af triple-alliancen, de angriber enten Rusland eller Frankrig, jamen så skal det andet land svare igen med det samme. Det vil sige, hvis Tyskland eksempelvis angriber Rusland, så skal Frankrig med det samme gå ind og angribe Tyskland. Så her har man altså en meget, meget stærk rygdækning. Udover det har man den aftale, at hvis et af de her lande i triple-alliancen begynder at mobilisere hæren, jamen så skal Rusland og Frankrig med det samme gøre det samme, så man hele tiden er forberedt på, hvad der skal ske. England er også en del af de her triple-ententerne. De har ikke helt lige så stærke aftaler, som Frankrig har med Rusland, men de er alligevel meget, meget tydeligt med i den her alliance, de indgår nogle aftaler med Frankrig i 1904 og nogle aftaler med Rusland i 1907 og i årene op til krigen i henholdsvis 1911 og 1913, der forsikrer Storbritannien de andre lande for, at hvis det ender med, at vi kommer i krig, jamen så er vi på jeres side, og vi bakker jer op.
Så det er altså Trimlantenderne, der står med de bedste kort på hånden. De har både flest soldater, og de har de stærkeste aftaler. Og så er det jo, som jeg sagde med de her alliancer, sådan, at det giver rygdækning til alle lande. Alle lande føler, at de har en form for sikkerhed, fordi de er alliancer med nogle andre. Men det har jo også den kæmpe udfordring, at når aftalerne er, som jeg beskriver her, så kan der ske det, at man kan ende i krig et sted på Europa, hvor man absolut ikke har nogen interesser. Og det har også den betydning, at hvis to af de her lande ryger i krig mod hinanden, jamen så ender hele Europa i krig. For hvis eksempelvis Rusland de bliver uvenner med Østrig-Ungarn, så vil Tyskland og Frankrig være nødsaget til at gå med ind i den konflikt. Og det er jo lige præcis det her, der kommer til at ske. To af de her lande bliver uenige og går i krig mod hinanden, hvilket resulterer i, at hele Europa går i krig. Lad os prøve at tale lidt om, hvordan landene har tænkt sig at agere, hvis krigen kommer. Hvad har man tænkt sig at gøre? Storbritannien først og fremmest, de har verdens største flåde, men de har ikke særlig mange soldater, så man beslutter sig for, at hvis krigen kommer, så sætter man sine soldater under fransk ledelse. Og det er faktisk også det, der kommer til at ske. På trods af, at de her soldater ikke kunne tale samme sprog, så ender de franske og de britiske soldater med at bruge 4 år sammen i det her skyttegrave. Så det er altså det, britterne gør. De sender deres soldater til Frankrig. Så har vi Rusland herovre. De ved, at under alle omstændigheder, hvis der bliver krig i Europa, så skal man forholde sig til Østrig-Ungarn på grund af den her historik med Serbien. Hvis nu man kun skal forholde sig til Østrig-Ungarn, så har man tænkt sig at gøre det, at man laver en delvis mobilisering af hæren. Man indkalder altså ikke hele hæren, men kun en del af hæren. Men man ved jo også, at fordi Østrig-Ungarn er i alliance med Tyskland, så kan man komme i en situation, hvor man både skal føre krig mod Østrig-Ungarn og tyskerne. Hvis det her det sker, så har man tænkt sig at lave en total og komplet mobilisering af hæren, og altså indkalde alle soldater. Og når den her beslutning først er truffet, når man først har valgt, hvad man vil gøre, om man indkalder dele af hæren, eller om man indkalder hele hæren, jamen så er det den endelige beslutning. Det er sådan, det bliver. Og jeg mener lige om, at Rusland på det her tidspunkt, de har 6 millioner soldater. Det er godt nok en dårlig ledet her, men den er kæmpe, kæmpe stor. Østrig-Ungarn, de står jo i samme situation, kan man sige. De ved, at de skal forholde sig til Rusland, hvis krigen kommer. De ved, at man skal forholde sig til Serbien. Og som jeg nævnte tidligere, så er de også i den forfatning, at de har jo ikke verdens største hær. De har kun 500.000 soldater, så det skal de også forholde sig til. Så har vi Frankrig herover, og Frankrig de ved, at hvis krigen kommer, så skal de forholde sig til Tyskland. Og man er i tvivl om, hvordan man lige skal agere i forhold til det her. Man når faktisk at kassere hele 16 planer i årene op til krigen. Men man ender med at beslutte sig for, at det bedste, man kan gøre, hvis krigen kommer, det er at sende soldater hurtigst muligt til Tyskland og lægge pres på den måde. Tyskernes plan for, hvad der skal ske, hvis krigen kommer, det er et helt kapitel for sig. I Tyskland der ved man, at hvis den her krig kommer, så kommer man til at føre en tofrontskrig, fordi på den ene side af landet, der har man jo Frankrig, der ligger her, og på den anden side har man Frankrigs allierede Rusland herover, så man ved, at man kommer til at blive presset fra to sider på samme tid, man kommer til at føre krig på to fronter samtidig. Så hvordan skal man ligesom forholde sig til det her? Hvordan skal man gøre det her? Der når man i Tyskland frem til, at det smarteste, man kan gøre, det er at skynde sig til Frankrig, og så erobre Paris. Og først når man har gjort det, så skal man forholde sig til russerne. Og grunden til, at man tror, at det her det kan lade sig gøre, det er jo fordi, at Rusland de har den her kæmpe store hær, og inden de får indkaldt alle deres soldater og er klar til krig, der kommer altså til at gå noget tid. Så tyskerne de er overbevist om, at man godt kan nå at erobre Frankrig, inden man skal forholde sig til russerne. Så det er altså Tysklands plan det her. Frankrig først, og først derefter Rusland. Men hvordan skal man gøre det her? Hvordan når man bedst til Frankrig? Man kan jo vælge at gøre det, at man angriber Frankrig ved at gå igennem Schweiz, og så angribe den her vej. Og problemet med det, det er, at der er en masse bjerge i Schweiz, der kommer til at tage lang tid at passere. Og det er ikke så godt, fordi det er jo vigtigt, at det her det kommer til at gå meget, meget hurtigt. Man skal alle de her ting på plads og have Europa og Frankrig, før russerne de er klar til at føre krig. Så derfor så bliver man enig om, at det ikke kan lade sig gøre på den her måde. Man vælger i stedet en anden plan, nemlig den plan, det hedder von Schlieffen-planen, som er opkaldt efter den general, der fandt på den. Og nu skal I altså høre militær strategi her, venner. Von Schlieffen-planen, den går ud på, at i stedet for, så gør man det, at man går igennem Belgien, hvilket man har haft succes med tidligere i historien. Og når man gjort det, så laver man sådan en stor cirkulær manøvre og angriber Paris bagfra. Og det smarte ved det her, det er, at så får man ligesom fanget de franske soldater, og man kommer til at tage dem på sengen, fordi franskmændene ikke forventer, at tyskerne de kan finde på det her. Så man kommer altså til at have et stort momentum og et stort element af overraskelse ved at gøre det på den her måde. Derudover så er man overbevist om, at hvis man nu angriber ved at lave den her manøvre udenom, så kommer man til at redde en masse soldater i forhold til, hvis man laver et direkte angreb lige på.
Men der er også en masse komplikationer forbundet med det her, fordi hvis det her det skal kunne lade sig gøre, så skal man jo igennem Belgien, og Belgien er et land med rigtig mange floder. Hvad skal man eksempelvis gøre, hvis de her belgier, de vælger at springe deres broer i luften? Hvad gør man, hvis de her belgier, de vælger at kæmpe imod? Og det vælger Belgien at gøre, begge dele. Derudover så har de i Belgien et jernbanesystem, hvor der er en masse flaskehalse. Eksempelvis i Liège kan man ikke få sendt soldaterne hurtigt nok væk fra, når de først er kommet dertil. Men det største problem ved Belgien, det er, at Belgien er et neutralt land. Og der skete det i 1815, at der løsrev Belgien sig fra Holland. Og efter det, så var der en masse år med en hel masse ballader og en masse problemer og komplikationer forbundet med det. Men i 1839, altså lang, lang tid før vi befinder os her, der underskrives The Treaty of London. Og i den, der lover Storbritannien, at hvis der nogensinde kommer et land, der truer Belgiens neutralitet, hvis der nogensinde kommer et land og angriber Belgien, så vil Storbritannien forsvare Belgien. Så tyskerne, de ved, at hvis de går igennem Belgien, så kan det altså være, at man kommer i krig med Storbritannien på den måde. Men det her, det er jo en gammel traktat, og tyskerne håber, at hvis man går igennem Belgien, at briterne vil lade være med at leve op til de forpligtelser, de har, og simpelthen ikke reagere på det, og simpelthen lade dem gøre det her. Vi skal prøve at se på, hvad det er for nogle centrale begivenheder, der leder op til krigen. Vi skal se på, hvad der sker i sommeren 1914, og her er ligesom fire meget vigtige begivenheder, der sker. Jeg har kaldt dem de fire første skud i Første Verdenskrig. Og det første af de her skud, det er, da den østrig-ungarske tronfølger Francis Ferdinand, han bliver dræbt i Sarajevo den 28. juni. Sarajevo, det er hovedstaden i Bosnien, og Bosnien er på det her tidspunkt blevet annekteret i Østrig-Ungarn. Det vil sige, at det er en del af det østrig-ungarske rige. Det sker i 1909. Men problemet med det er, at halvdelen af de mennesker, der bor i Bosnien, og halvdelen af de mennesker, der bor i Sarajevo, det er serbere. Og de her serbere, de mener jo bestemt ikke, at Østrig-Ungarn har ret til Bosnien. De mener, at Bosnien, det bør være serbisk. Men han har altså taget derned, Francis Ferdinand, og det har han gjort på 525-årsdagen for det, der hedder slaget på Solsortesletten, som er en meget, meget central og vigtig begivenhed i serbernes nationale bevidsthed, hvor de kæmpede heroisk mod osmanderne. Så man kan sige, at han ligesom har rejst ned på den her dag for at sige til de serber, der bor i Sarajevo, prøv at høre her, jeg er altså ikke så slem en fyr, jeg kan godt være med til at fejre den her dag sammen med jer. Han forsøger ligesom at få noget goodwill på den her måde. Men der sker jo det, mens han er dernede, der bliver han dræbt og skudt af et medlem af organisationen Sorte Hånd, som ligesom er en nationalistisk serbisk oprørsgruppe, og man mener, at den serbiske regering, de var klar over det her, det ville ske. De vidste godt, at Sorte Hånd, de ville forsøge at dræbe Francis Ferdinand, men de gjorde ikke noget ved det. Og selve den her fortælling om den her assassination, det er en fuldstændig fantastisk historie, men den har vi ikke tid til nu. Den får I lige i undervisningen i stedet for. Men nu er han altså blevet dræbt, Francis Ferdinand, og man står tilbage i Østrig-Ungarn og er i tvivl om, hvad man skal gøre. Kejseren Francis Josef, han bliver med sin regering enige om, at man gør i hvert fald ikke noget, før man har konsulteret sine allierede i Tyskland. Så derfor så sender Francis Josef repræsentanter til Tyskland en uges tid efter det her mord, det er fundet sted. Og de her repræsentanter, de har en note med fra Francis Josef, som de giver til Wilhelm. Her der skriver Francis Josef, at han er fuldstændig overbevist om, at den serbiske regering har været klar over, at det her det vil ske. Han siger, at det er deres skyld, at den østrig-ungarske tronarving, han nu er død. Han siger, at han vil ødelægge serberne. Han siger, at han vil ydmyge serberne. Og så sker der noget meget vigtigt her. Der sker nemlig det, at Wilhelm reagerer ved at sige, at lige meget hvad Østrig-Ungarn de vælger at gøre, så vil han bakke dem op. Det er her, at tyskerne de giver det meget berømte frikort til Østrig-Ungarn og siger, at lige meget hvad I vælger at gøre, jamen så har I rygdækning fra vores side. Og det her, det er noget, som historikere de har debatteret i rigtig, rigtig mange år. Hvorfor vælger Wilhelm og hvorfor vælger Tyskland at gøre sådan her? Gør han det, fordi at han ønsker krig, og er det sådan, Østrig-Ungarn de tolker det? Eller gør han det måske for at sige, jamen jeg vil ikke have krig? Så nu giver jeg det her, den her blankocheck, det her frikort, for ligesom at vise hele Europa, at hvis den her konflikt den ikke bliver løst, jamen så går det altså rigtig galt. Men under alle omstændigheder, så er bolden altså hos Østrig-Ungarn nu. De har fået en blankocheck fra Tyskland til at gøre, hvad de vil. Den 23. juli, der mødes repræsentanter fra Frankrig og Rusland for at genforsikre den aftale, de har. Det her meget, meget stærke bånd, der er mellem Frankrig og Rusland, og de bliver enige om, at hvis det skal føre til krig, så genforsikrer de hinanden, at så bakker man hinanden op.
Samme dag der sender Østrig-Ungarn deres ultimatum til Serbien, hvor de skriver, hvad de kræver af Serbien, hvis det er, at det ikke skal ende i krig. De kræver blandt andet retten til Bosnien. De har jo allerede Bosnien, men de vil have den serbiske regering til at acceptere, at Bosnien det er østrig-ungarsk. Derudover så vil de have lov til at sende repræsentanter til Serbien for at undersøge det her mord, for at se, om man kan påvise, at der er en forbindelse mellem Sorte Hånd, den her gruppe, og så den serbiske regering. Og dertil så kræver man, at den serbiske regering de anholder alle medlemmerne af det her Sorte Hånd og udleverer dem. Et par dage efter, den 25. juli, der sender den russiske zar, der giver han et krav om, at den russiske hær, den skal delvis mobiliseres. Så han siger altså, at nu begynder vi at samle vores soldater. Og det er altså vigtigt lige at notere sig, at Rusland, de altså begynder at samle soldater, inden der er nogen krigserklæring mellem Østrig-Ungarn og Serbien. Så sker det den 25. juli, at Østrig-Ungarn, de får deres svar tilbage fra Serbien. Og Serbien, de skriver et fuldstændig fantastisk diplomatisk svar. De siger, at de undrer sig over den hårde tone, der var i det her ultimatum fra Østrig-Ungarn. De skriver, at de meget, meget gerne vil anholde de her medlemmer, hvis Østrig-Ungarn de kan fortælle, hvem de er. Og så skriver de, at de desværre ikke kan give lov til at få repræsentanter ind og undersøge det her mord i Serbien, men sådan er det på grund af deres forfatning. Men de vil selvfølgelig gerne sætte sig ned og hjælpe med at afklare eventuelle spørgsmål og hjælpe med at tale det hele igennem sammen med Østrig-Ungarn. Så et meget, meget diplomatisk svar, som de her Østrig-Ungarns efterfølgende skal forholde sig til, hvordan man ligesom reagerer på. Men det er altså det første skud i 1. verdenskrig, det her, da tronarvingen Francis Ferdinand, han bliver skudt i Sarajevo den 28. juni. Hvordan skal man reagere på det her gode diplomatiske svar? Østrig-Ungarn, de er i tvivl, og de ved, at de kan deres her er klar før den 12. august. De ved samtidig, at russerne de er begyndt at mobilisere deres her, så man er i tvivl om, hvad man skal gøre, men man vælger at skrive til serberne, at man ikke er tilfreds med det svar, de har givet, og det er mere eller mindre en krigserklæring. Østrig-Ungarn de erklærer officielt krig den 28. juli, altså en måned efter Francis Ferdinand, han er blevet skudt i Sarajevo, og det er det andet skud i 1. verdenskrig, den østrig-ungarske krigserklæring mod Serbien. Nu er bolden hos russerne, og her er man klar over, at en delvis mobilisering af hæren sandsynligvis ikke er nok til at besejre Østrig-Ungarn. Og man ved samtidig, at hvis man mobiliserer hele hæren, så vil det blive tolket som en klar krigserklæring mod Tyskland. Så det er altså en stor, svær beslutning, der skal træffes her. Og det resulterer i den mytiske nat mellem den 30. og 31. juli, hvor zar Nikolaj han ombestemmer sig flere gange. I første omgang der giver han ordren til den totale mobilisering af den russiske hær, men den nat der modtager han et brev fra Wilhelm af Tyskland, som skriver, at de må kunne finde en løsning på det her. Og det resulterer faktisk i, at Nikolaj han ændrer mening. Han tilbagekalder simpelthen den ordre her, han har givet til den komplette mobilisering af hæren. Men under pres fra sin rådgiver, der siger, at det her det vil være et utroligt dårligt signal at sende over for alle panslaver, og siger, at det vil underminere Ruslands autoritet og gøre dem til en andenrangs nation, hvis man ikke gennemfører planen, så ender zar Nikolaj den anden Rusland med at mobilisere hele den russiske hær, altså 6 millioner soldater. Og det bliver jo hele Europa tolket som en klar krigserklæring mod Tyskland, og det er det tredje skud i 1. verdenskrig. Herefter så iværksætter tyskerne von Schlieffen-planen, først Frankrig, derefter Rusland, og så er bolden jo hos Frankrig, og det er egentlig ret simpelt, fordi Frankrig og Rusland de har den her helt klare aftale om, hvis det ene land det mobiliserer, jamen så skal det andet også gøre det. Så derfor så gives der ordre til den fulde mobilisering af den franske hær, og efter det så erklærer Tyskland krig mod Frankrig. Nu er bolden hos Storbritannien, og her er man jo ikke vilde med den enorme flåde, som tyskerne har opbygget. Især ikke marineminister Winston Churchill er vild med den her enorme flåde, som jeg fortalte om sidste gang. Der er rigtig mange i Storbritannien, der ikke ønsker den her krig, men man ved også, at man har lavet de her aftaler med Rusland, man har lavet de her aftaler med Frankrig, og man er bange for, hvordan de lande de vil reagere, hvis man ikke lever op til de forpligtelser, man har. Da man så hører, at Tyskland de har angrebet neutrale Belgien, som man har svoret at forsvare i den her Treaty of London, så sender Storbritannien et ultimatum til Tyskland, hvor de skriver stop med at marchere, eller vi erklærer krig mod jer, og det giver tyskerne 24 timer til at svare. Tyskland de svarer ikke inden for tidsfristen, og derfor så erklærer Storbritannien krig mod Tyskland. Det er det fjerde skud i 1. verdenskrig, og nu er vi så i den situation, at Europa er i krig.
Der er selvfølgelig et utal af nuancer, som jeg ikke kan nå at dække på to videoer, men overordnet så er det altså sådan her, Europa ender med at gå i krig. Så hvem skal have skylden for det her? Hvor skal vi pege fingeren hen, og hvilke af de her fire skud var det mest centrale? Skal vi skylde skylden på Serbien, fordi deres regering måske er kendskab til de planer, sorte hånd havde? Skal vi give skylden til Østrig-Ungarn, fordi de erklærer krig mod Serbien, og dermed bliver det første land til at erklære krig? Skal vi give skylden til tyskerne, fordi de giver det her frikort til Østrig-Ungarn, og fordi de marcherer igennem neutrale Belgien, hvilket de ved, Storbritannien har lovet at forsvare? Eller skal vi måske give skylden til Rusland, som er det første land, der laver en komplet mobilisering af hæren, og dermed tvinger de andre lande til at gøre det samme? Er der måske nogle tidspunkter imellem de her skud, hvor alt det her det kunne have været undgået? Jeg glæder mig til at diskutere alle de her ting med jer i undervisningen.